Aarhus Jazz Festival, den 31. af slagsen, er lige nu. Jazz i alle genrer og jazz for alle aldre. Velkommen til officiel åbning af Aarhus Jazz Festival 2019 her på Bispetorvet. I hjertet af 8.000 Aarhus C. Vi er ved Domkirken, jeg er på cirkusvognen på den grønne gren, kan man sige, og de grønne grene er her. I kan muligvis lugte mange gode ting, såsom savsmuld, hestepære, øl, gaffatape, solskin, jordbær, rosé, kaffe, chokolade, messing her omkring, bambusblade og tusind andre ting, der indikerer jazz, festival og sommer. Aarhus fejrer 100 år med jazz. Den første jazzkoncert blev afholdt på Hotel Terminus, der hvor boghandler Arnold Busk holder til i dag i Rysgade. Som en del af fejringen af 100-året, der har vi Jazz Talks på Teaterkatten her ved Bispetorvet. Og det er fra onsdag til lørdag hver dag, hvor der vil være forskellige folk, der ved noget og har været med til at præge jazzen i Aarhus, der snakker om forskellige perioder. Det er delt ind i 4 perioder. Vi fejrer, at der har været jazz i byen i 100 år. Det er noget. Ja, det er faktisk ikke så lidt. Jeg står her med en bog i hånden. Jeg har lige fået den stået i hånden. Det er bogudgiver søn. Og forfatteren Carsten Jungqvist sidder hernede foran. Jazzens historie i Aarhus i 100 år. Den er lige genudgivet. Og den kan købes over i det lille tvillingetelt her til den store scenetelt derovre. Der kan man købe merchandise og denne meget, meget interessante bog til kun 150 kroner. Det er noget jo. Ja, det er jo en bog, der er kommet til i to omgange. Den første del i 1995, hvor jeg på baggrund af et stort arkiv, som Jazzselskabet i Aarhus havde dengang, og hvor der var allerede væsentlige bidrag, så blev den udgivet frem til i 1995. I 2019, der er det jo netop 100 år siden, at side 1 begyndte den her bog med jazzens indtog i Aarhus. Og så fandt man det væsentligt, jazzfestivalen og Jazzselskabet i Aarhus og jeg, og genudgive bogen med et supplement i den tid, der er gået. Det er en hel generation frem til 100 års jubilæet i år, og så genudgive den i genoptryk. Jamen, jeg har forventninger til, at det bliver en god festlig uge med masser af god musik og masser af hyggelig stemning. Og hvis vi skal dømme efter vejret i dag, så kan vi kun være glade, fordi det er jo høj sol og jazz i Aarhus. Jeg rækker mig på tåen, og jeg holder på mit vær for ræven. Han vil bide, og drengen han samler på bær. Men ingen skal få at bide, hvor lærkeræden er. Come on! Aarhus Jazz Festival varer frem til den 20. juli.